Ja, Arctant-modellen den er lavet af den franske sprog- og litteraturforsker, som hed Algirdas Julian Greimes, som var født i 1917 og døde i 1992. Og Arctant-modellen den er egentlig udviklet med det formål, at den skal illustrere en grundlæggende opbygning af mange fiktive fortællinger. Greimes mente, at en bestemt slags funktioner, nærmere bestemt 6 af slagsen, går igen i mange historier. Ofte er det personer, som så tildeles den rolle at skulle udføre fiktioner eller funktioner, men det kan også være ting eller mere abstrakte størrelser. Det bliver forklaret nærmere og nedenfor. Yes, og den er opbygget sådan, at vi har et subjekt, som oftest er hovedpersonen, og det subjekt har så et mål eller et projekt, som subjektet skal nå. Og ja, subjektet har ofte en hjælper og en modstander til at nå sit mål. Og målet, det er det, man så kalder et objekt. Og det kan jo både være en materiel ting, men også bare være noget sådan mere psykologisk, som man skal opnå. Og objektet har altid en giver og en modtager. Ja. Så et eksempel på den her Arctant-model, så kan man sige, at prinsen er subjektet, og han har altså et mål, som er at få prinsessen, som så er objektet, og så ligesom for at hjælpe den her prins til at få den her prinsesse, er der den gode fe, og så har vi også en modstander, som kan være den onde heks, som ligesom vil prøve at undgå, at prinsen får fat i prinsessen. Og så giveren kan være kongen, fordi at kongen giver prinsessen, eller overlader prinsessen til prinsen. Og modtageren af dette objekt er så prinsen, fordi at han modtager prinsessen. Yes. Tak.